YouTube, og her er jeg igen, hvor vi vil spille en ny bane, mig og min lillebror. Eller, den er ikke helt ny for os, hvor jeg faktisk også på en måde, det er på en måde en tutorial. Jeg vil ikke sige, det er helt en tutorial, men det er fordi mig og vi kender et snydetrik, kan man godt kalde det. Hvor man kan bygge et fly. Ja, man kan bygge et fly. Man bygger det meget mærkeligt. I kan også Benjamin. Ja. Man skal bruge et WC. Og der er også nogle gæster, der spiller i lige nu. Gæster, ja. De er så Fedt helvede. Jeg brækker mig, når jeg ser dem. Jeg hader faktisk. Jeg hader den der dernede. Au! Jeg hader det våben, han har. Det er det der våben, han har. Han har mit undervåben. Ja. Vi sidder ved siden af hinanden som altid. Fedt, jeg skyder ham lige i hovedet, så snakker han mig, det er fandme. Undskyld, hvis jeg bander lidt, men ham her, han er virkelig irriterende. Svarer ikke. Dummer Roblox, du svarer aldrig. Så stop dog med at skyde efter en dumme bitch. Sådan noget siger man altså ikke. Nej, men det er ham der, han er virkelig irriterende. Han skal komme ned hver eneste sekund. Ja, men derfor skal du stadig ikke bande. Og der kommer jeg ind. Au! Au! Så stop dog med at skyde mig! Jeg vil tage mig en god flyvetur. Han flyver over på Kristens tag, for han skyder virkelig meget efter mig. Au! Og det gør de to også. Nak dem. De plukker mig. De plukker mig. Seriøst, der er en af dem fandt en håndpistol. I min base lå der en håndpistol. Vidste du det? Nej. Prøv at på, hvis det var det bedste våben. Så det bliver så jeg er helt klar til at tage det. Yeah. Hvis jeg glemte det i sidste episode, så skal jeg faktisk give et link til den her hjemmeside. Jeg giver nu begynder jeg at give et link til Roblox i hver episode. Stop nu! Okay. Det er min storesøsters fugle, som pipper. Hold mund! Vi bliver nødt til at binde til den, for at det stopper. Ja, det der. Kan lade mig nakke ham? Nej, jeg har ikke flere skud, Slå mig ihjel. Okay. Skal. Hej, Marker, jeg nakker dig en sidste gang. Okay. Jeg skal have bedre våben. Så stort. Og det er lige der. Ja. Jeg prøver sikkert at sige russisk, men jeg kan ikke forstå fusk. Men jeg kan svært ikke forstå fusk, plysser eller putte. Det er nok de begge. Ja. Hey, man. Og hvis jeg undrer jer over, hvad det her er, så er det bare en bombe. Yeah. Kan du huske min kæmpe store dødsbombe i går? Ja.
Jeg havde bygget sådan et kæmpe dødsfly. Hold nu munden om, fugle. Og undskyld, vi bander så meget, men altså, vi har bare De fugle skriger som en gammel skolepige. Og jeg kan ikke tage headset i, fordi så kan I ikke høre Benjamin. Woohoo! Han Derfor får har langt jeg væk ned i vandet. Le med de der plyser og putter. Se, er det ikke bare min kæmpe store dødstjerne? Det er min dødskugle. Er den ikke bare vild? Bare rolig. Det er faktisk ikke min dødskugle. Ikke også, Benjamin? Yep. Jeg bygger min dødskugle. Det er faktisk et fly. Ja, dødsfly. Jeg bygger mit dødsfly. Med bomber. Har Har jeg mange arrangementer? Benjamin, prøv at kigge. Prøv at kigge det allerede. Det er overhovedet ikke mange. Nej, men allerede, Benjamin. Prøv at Ja. tænke på, hvor kort vi har brugt på. Ja. Det er faktisk ikke mange. Nej. Det er langt fra mange. Kan du huske mit fly over, Benjamin? Det er bare sindssygt mange. Jeg havde bare bygget bomber. Ud for bombe havde jeg bygget en anden bombe, og havde bygget en anden bombe. Og det var næsten på alle. Ja, bortset lige fra den her over kan jeg bare ikke, fordi at den... Ja. Og jeg accepterer gerne venneanmodninger, bare sådan I ved det. Det kan jeg godt acceptere. Det gør jeg hver eneste, der gør det ved mig. Så inviterer jeg bare. Så siger jeg bare, ja, Hvad så hvis det er en af vores dødsfjender i en bane? lige meget. Ja. Hvad så kan han komme igennem de dør? Hvad så? Hjælp mig, hjælp mig! Hvad så, hvis han har sådan en liste også, kan jeg bare komme igennem den. Ja, men kan du ikke lige hjælpe mig? Og der venter jeg lige i gang med at nakke en. Ja, og der er en, der er i gang med at nakke mig. Ja. Der er 3. Nej, 2. Jeg døde lige. Sådan. Hej. Nu har jeg en af mine undervåben. Ja, det. Der er en gris, der er angriber. Du nakkede mig. Undskyld. Au! Men jeg fik det virkelig dårligt med det her våben. Okay. Nå, jeg bygger videre. Nej, jeg kan ikke komme væk. Er det rigtigt, Benjamin? Jeg er god til at bygge dødsfly. Jo, men han grister hele tiden plukker efter mig. Så jeg kan overhovedet ikke komme væk fra nogen, så han plukker efter mig. Og alle gristene plukker efter mig. Ej, det var bare vildt ondt. Ja. Men ej, nu bliver jeg plukket efter. Det er når vi eftersøgte den her bane. Ja, ej. Ham der, han har fundet ud af, at vi er sindssyge i hovedet. Nå nej, det er en af stødstjender fra en af vores andre baner. Nå ja. Ja, det kan jeg se på navnet nu. Gæsten nakkede mig. Ja, og Grissen nakkede også mig. Nu er jeg... De arbejder godt nok ikke sammen, men altså, de er syge nogle gange, der arbejder de godt nok sammen. Fedt. Hej, han er død. Er han? Ja. Der var nogle gange, så laver jeg de ville fail med det. For ellers ville jeg da ikke have 23. Han er død. Og jeg fik døden. Nej. Så nu har jeg fået døden. Se mig, Raffle. Jeg har en Raffle. Jeg har en Raffle. Jeg sletter lige den der. Og så falder jeg ned, og så går det sådan der. Og nogle gange, hvorfor jeg ikke tager den der blok, det er fordi der er andre bloks nede. Nej, ikke det. Det er det, jeg hader lidt med den bane. Men hvis det ikke skete, så ville jeg ikke kunne sige.
Vi skal bare se mit dødsfly, når det er færdigt. Så jeg bare stå den her. Jo. Hvad er det? Idiot. Det kan jeg da. Nu var stå beskudt. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har dræbt mig en skud efter dig. Ja. Så jeg er lidt for sent. Sige det. Der og der skal Tak mig skud. Tak mig skud ham. Det var langt fra. Ikke Kaj, det var langt fra. Det var langt fra. Jeg kan ikke ramme ham fra så langt afstand. Se om du rent faktisk kan det. Mit allerbedste. Men er det rigtigt? Men Benjamin, er det rigtigt, du kan ramme fra den ene ende af den her platform hen til den anden? Jeg kan faktisk ramme herfra hele vejen derover til. Altså, du kan... Ej, jeg tror, du kan ramme skråt over pladen. Her. Du kan ramme skråt over det her, den her bane. Nå, hopper, vi skal... Nu bygger jeg lige sæderne. Og så hvis jeg er klar til at affyre. Det er jo godt, for alle de plukker virkelig meget efter det. Flyet, det skal den der vej. Sæt dig. Jeg kan godt skynde dig lidt. Jeg skynder mig så meget, jeg kan. Og så sætter jeg sådan der. Og så trykker. Vent, hvad trykker der og der. Okay, jeg ramte Gristle. Så. Men Gristle stod der, og jeg ramte ham herfra. bare nu ved det, man skal Hej, pas på! holde delete i bund, og så samtidig med, at man hopper. Eller holder med bund. Det vil jeg faktisk sige. Jeg glemte at se pikker på bomberne. Ja. Så lander vi lige. Nej, så går han derefter. Hvad hedder han? Hvad hedder han, og så dør jeg. Okay, nu er det ham der i J. Spurgt som ven. Ja! Han købte efter, og jeg har lige spurgt ham som ven. Ja, han sagde ja. Hvorfor er det mærkeligt, at der er kun 3 personer, der er et normalt menneske? Ej, han er min ven, Hvem? Han er blevet min ven, ham der. Hvordan det? Jeg spurgte ham. Karli. Nej, Nisse. Hvis han byder med. Det tror jeg snart godt, han vil. Start nu! Fugle! Han beskytter os. Kan du have sat en pik i mit hoved? Nej, jeg havde det. Det ser det ud som det, men det havde jeg ikke. Det er det bagrummerne. Bare roligt, det er det faktisk ikke det bedste fly. I kan også vælge min jakke. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke flyve, det havde jeg glemt. Når man først har fløjet en gang i sit fly, kan man ikke flyve det igen, hvis man går ud. Destroying! Ej, jeg ønsker, at vi kendte ham i virkeligheden,
og vi havde ham på FaceTime Nej, og Skype. Ja, altså sådan noget. Det kunne være fedt. Altså, jeg mener snart en af mine venner, han kommer med ind i en af episoderne. Er det ikke Valdemar eller Jonas eller Viggo eller? Jo, sådan noget. Men det er faktisk noget, jeg tænker over. Jeg hader de usynlige blogs. Hader du ikke også dem? Jo. Er der noget synlige blog? Ej, jeg har slet det. Okay. Men bare, den her pille skal være 3 år. Nu bygger jeg sådan set bare sådan en her 2, men du kan godt bygge den i en form. Og så skal du bare sætte sådan nogle her ringer. Man kan ikke bygge den 4 eller 3 med de her op. Det har jeg prøvet. I kan også finde min. Den virker ikke. Nej. Ellers, det kan faktisk godt være, den gør. Stop nu! Det kan faktisk godt være, den gør. Vi var ikke bare snart på en mund. Undskyld, jeg skal lige hurtigt noget. Okay. Nu burde de gerne være skaffet lidt af vejen. Kom hjem! Brist angriber. Alt bristen angriber. Nærmest. God dækning! Nå, han køber efter mig. Åh, jeg er Men han er også ramt. ja. Men jeg døde først. Vi døde på samme tid. Ikke helt på samme tid. Det var fordi de kugler, de var, altså, de skud, de var lidt, Mine skud, de er faktisk bedre. de var lidt langsomme. De kom ikke lige. Nej, men mine skud, de er bedre. Mm. Det er derfor, de synes, at de kan skyde så hurtigt. Altså, nej. Den er ikke min ven. Jeg plukker efter alle dem, der ikke er min ven. Det mindre jeg får lov er at plukke dig. Ellers plukker jeg kun dem, som der ikke er min ven. Ikke er min ven. For eksempel, hvis du nu mangler en død for at få det bedste våben. Og en død, det er 100 point, som man skal bruge til at købe våbnene herovre. Vi skal have nogle nødbomber, og de er sådan her. Har vi en nødbombe? Så tager vi. Det er faktisk godt at bygge en base, men det hjælper faktisk ikke så helt meget. Den her nødbombe er ja, man kan pløge igennem væggene. Det er sådan nederen i den her bane. Det er faktisk fedt. Ej, det er ikke helt så fedt. Vi skal have bygget mange bomber. Jeg kan godt huske i går, der hvor de plukkede os ned på grund af det ikke Ja. og at vi fik det her kæmpe fly. Ja. Så blev vi sure. Så byggede jeg et kæmpe fly, så skulle jeg lige til at lægge bomber ned over dem. Og så kommer min mor ind, eller vores mor, og siger, at vi skal i seng. Det var også sådan cirka klokken halv. Ja, det var 12. klokken 11. Ja, det var faktisk klokken 11. Klokken halv 11. Ja, Midt om aftenen. ja. Sådan sad vi der og spillede computer. Og så kom vores mor ind der, og siger, at vi skal i seng. Vi hygger så godt. Men Ja, det var sjovt. nødbomberne, Benjamin, prøv at kigge dem.
Han ved godt, hvis du så det her bombe ned, så bliver de her bomber sendt ned. Hvad for en? De der bomber, de bliver sendt ned, hvis du sender den her ned. Ja, det er også meningen, fordi de her bomber, det er en del af den der bombe. Ej, du skal ikke koble 2 bomber sammen. Hey, det kunne blive til en gigabombe. Er det ikke bare en dødsmaskine, jeg har bygget? Jo, men snart skal du også bygge på en skydetårn. Ja, det er først lige når jeg har bygget dødsfly. Hey. We not dying, we not dying. Ja, jeg kan noget i engelsk. Hej, fjols. Han prøver at kigge, han er et stort fjols. Hej, nu går det. Bam, bam, badam, bam, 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 Han er bygget trapper. Okay. Han er faktisk bygget lidt af et skydetårn. Prøv at kigge, Kaj, det er sådan et der skydetårn, som jeg godt gad at have. Det er som militært faktisk har nogle gange. Ring, ding, ding, ding. Og hvis vi siger noget, hvor I bare ikke kan forstå, hvad I mener, så er det nok fordi I kan se over på Benjamins skærm, mener. Det skal vi da prøve på et tidspunkt, hvor at det er en special, hvor man kan se din skærm, Benjamin. Nå ja, hvor vi filmer over på væggen. Ja. Det er faktisk ret mærkeligt. Det er 2 forskellige computer. Vi har... Ikke også Benjamin? Ja. Det er en Mac, og så kan jeg faktisk ikke huske, hvad den anden hedder. Det er mærkeligt. Ja, jeg ramte ham. Kan jeg kunne overhovedet ikke se noget på den der mur, den der læster og skyder ham. Det ser godt nok ikke så ens ud. Men det ser meget voldeligt ud. Fordi bare man rører ind i de her pigge. Bare man rører bunden. Ja, så dør man. Bare man rører bunden af de der pigge. Det er jo vildt. Dør man. Nej, kan ikke. Du skal også bare se din pigge her. Nej, fordi så kobler jeg de her bomber sammen, så sætter pigge her imellem. Og det vil jeg helst ikke have, fordi så skal jeg ødelægge de her pigge, for at bomben falder ned. Ja. Der er mange ting, I nok ikke kan forstå, fordi I ikke kan se på min skærm. Nej, kan vi kunne bare have sat pigge på den der. Så har vi kigget bomben, så den bare kører ned. Okay, jeg ved, hvor jeg skal tage en bombe ned. Deroppe. Ja. Sæt dig i. Skal vi til at flyve? Yeah, Ja, alle bomberne er lav. Skynd dig. Hep. Det er 8. Kan jeg bruge? Jeg har allerede brugt 2 af de her våben. Men i hvert fald, man skal holde den knap, der hedder, hvor der står delete på, skal man holde i bund, og så trykke mellemrum, eller holde mellemrum lidt i bund. Jeg ved det faktisk. Jeg kan ikke helt huske det. Men ellers så har man bygget et fly. Au, der er en anden skyder. Vi bliver skudt! Jeg går i dækning. Nej, jeg skal destruere det. Jeg går i dækning. YouTube, jeg er vildt dum. Jeg er en sindssyg soldat, og jeg går i dækning. Bare fordi jeg bliver plukket. Ja. Og jeg er blevet plukket en enkelt gang. Ja, En enkelt gang. Og så flygter jeg og går i dækning. Jeg er ikke bare dum. Au! Han er skudt mig. Au! Det er så irriterende, at når man først er foran det en gang, så skal man til at svade hele flyet. For at flyve igen. I hvert fald efter min mening. Jeg kan da prøve at se, om man ikke skal det næste gang. Nej, fordi flyet det virker ikke mere. Det er Grisby, der er Grisby, for der er angreb.
Og den her gang, der bygger jeg bare 2 bomber på. Nej, du er. Der bygger jeg bare 4 bomber på. Fordi jeg ved, hvordan det skal se ud. Kan jeg passe på, at der er en Griff, der angriber? Fordi vi kan altid gå hjem og lade den med bomber. Ja. Jeg dør! Jeg bliver angrebet, og jeg har ikke et våben. Du har da et våben. Og man har faktisk de uendelige point. Fordi at når man køber noget... Man kan jo faktisk godt sige, at man har uendelig skud. Ja. Yeah. Fordi bare man har 3 point. Bare man har 3 døde, mener jeg. Fordi så har man 300 point. Det var en fælde, jeg gik i. Og jeg gik også i en fælde. Vi stod herovre, så plukker jeg så har der helvede til det. Jeg lige skulle snige op. Fordi hvis jeg nu køber et våben for 300 point, jeg mister ikke mine point. Jeg kan bare købe uendelige. Man kan købe uendelige våben. Godt. Destroying on the day. Nej, kan ham her lukket ud. Det var ikke så godt. Vores ven. Yep. Au. Men nu kommer der en løsning. Det er det ikke til at for dig. Yes, de duer ikke til noget. Men yes, De er dumme. ja, de er dumme. Rigtig dumme. De derovre, de er rigtig dumme. Og heller ikke så vildt kloge. Det betyder bare, at de ikke kan finde ud af at lære en Roblox. Wow, det er bare rigtig dumt. Nej, vi skal altså ikke have så vildt mange pumper på igen. Nej, vi får heller ikke vildt mange. Det er grund, det tog os virkelig lang tid. Au! Hvad på? Jeg bliver angrebet. Ja, så kan det gå lang tid, der er gået. Hvor spawner? What? Vi skal snart slutte egentlig. Det jeg ikke lige regnet med. Jeg er lige soldat på. Du må beskytte dig selv. Min soldat er død. Din soldat går til angreb, så nu bliver en soldat til nu. Soldat til. Han nakkede mig. Nej, han har nakket din chef. Nej, han har nakket din vagt, og nu angriber dig. Jeg tror, der angriber dig. Shouldn't be my follow me. En. Shouldn't be my follow me. Shouldn't be Nul. my follow me. Yeah. Da la da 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 da. Der la. Nej, nu er du nødt til at klare dig selv, han angriber igen. Nej, ikke igen. Han plukkede mig med sin riffel. Det er mit våben, en riffel. Hvad er en riffel? Det er den her. Det er da ikke nogen riffel, den starter med P. Ja, men det er en riffel på dansk. Det er rigtig en riffel. Hey, det er meget skal sidde der. Nej, for det er styrsædet. Så sætter vi den. Det er lidt sjovt. Pas på, han angriber. Undskyld, hvis det var mig, jeg kom til at putte den. Det var det ikke. Den døde. Lederen, jeg fik ikke døde. Shouldn't be my love me out. Shouldn't be my out. Den må godt nok være ondt. Shouldn't be my love me. Shouldn't be my love me. Shouldn't be my love me. Shouldn't be my. Shouldn't be my. Shouldn't be my. Det er vildt svært at sætte den her lampe. Er det bare mig, eller er det fordi du sidder i? Prøv lige at gå op ad dit. Af din. Nej.
Bare flyv. Ej, jeg kan ikke. Ja, jeg døde. Ja, du Ja. døde. Jeg har lige spurgt ham som ven. Han prøver at stjæle vores fly. Angreb! Han kan bare ikke flyve det. Kom nu, skynd dig at sætte pik på. Mange har også pikkebomber. Sæt det op. Det her bliver rigtig vildt. Du må ikke gå af, når du først har sat det op. Okay? Ja. Fordi... Hvad jeg dør? Ja, så er du død. Fordi man kommer aldrig på igen. Benjamin, jeg siger dig, man kommer aldrig på igen. Ja. Men helt ærligt, jeg gider ikke have, at der er en anden. Men vi bliver ved med at gå ned. Bare rolig, jeg får bare slet ikke på. Jeg sagde, at jeg aldrig kommer op igen. Nej, jeg sagde, man kommer aldrig op igen. Ja, man kommer aldrig op igen. Det gør de, men det gør vi. Vi gør. Åh nej, Løren. Det her kan ikke flyve. Yes. Hvad har jeg bygget forkert? Måske har jeg pigge. Her rundt om. Nej, fordi jeg kunne heller ikke før. Au. Er du Nå. sikker på, at du har slettet dem nedenunder? Jeg kan ikke gøre det der delete, når man skal. Resten er hoppet af. Undskyld. Det er dumt. Ej, Benjamin, sådan siger man altså ikke. Jeg er kommet til det. Jamen, siger det ikke til dig. Det siger jeg til ham her. Derovre. Hvor er det virkelig irriterende. Jeg spurgte ham så ven, han svarer altså. Noget. Fly. Han var lidt dumt at kunne at bygge sig en fly. Han var lidt dum at kunne at bygge sig en fly. Så plukker jeg bare ham ned. Jeg er bare dygtig. Au! Nå. Hvis den her video har været kedelig, så beklager jeg, men vi bliver nødt til at stoppe nu, fordi jeg ikke kan finde ud af at bygge et fly, så hej hej!